sammen velkommen til den her velkomstreception for vores nye universitetsdirektør. Og ja, vi glæder os til at samarbejde med, og med dig og jeg også meget personligt. Og så har du heller ikke forladt Københavns Universitet, fordi du var ked af ledelsen derovre. Tværtimod så var du jo en meget vældigt og efterspurgt leder, og jeg ved også, at du selv har været meget glad for at være der. Så vi er jo taknemmelige for, at du kommer her, og jeg glæder mig meget til at samarbejde med dig. Og så vil jeg give ordet videre til vores fælles kollega, nærmeste kollega og chef, rektor Brian Bech Nielsen. Jeg kunne jo også have præsenteret Brian som forhenværende universitetsdirektør, fordi Brian han har jo i flere omgange fungeret som universitetsdirektør, og han ved jo derfor om nogen, hvad det er for et job, han, som du skal tage. Så værsgo, Brian. Kære Arnold, kære gæster, kære medarbejdere, og så er jeg heldigvis også spottet, at vi har studerende, så kære studerende, velmødt her fra morgenstunden. Vi kan tydeligt mærke, at du ved, hvad du har med at gøre. Du kender universitetsverdenen. Du kommer, som Berit nævnte, fra en stilling som fakultetsdirektør på det sundhedsvidenskabelige fakultet, så i parentes det største fakultet på KU. Og jeg vil gerne understrege, at du har fået et rigtig godt skudsmål med derfra. Og det er der også god grund til. Du har nemlig skabt meget flotte resultater i en meget udfordrende tid i den danske universitetsverden med reformer, skærpede krav og besparelser. Du kan forstå de videnskabelige medarbejderes hverdag. Du kan sætte dig ind i deres udfordringer. Og det giver dig altså et særligt afsæt for at stå i spidsen for en meget dedikeret, dygtig administration, som brænder for at støtte op omkring vores kerneaktiviteter. Forskning, uddannelse, videnudveksling og talentudvikling. Du sætter også pris på at komme ud af kontoret og møde medarbejderne. Det var noget af det første, du sagde, jeg vil lige rundt, og så vil jeg hilse på de forskellige. Jeg tror ikke helt, du har erkendt, hvor mange medarbejdere vi har, men bare fortsæt det gode arbejde. Du er god til at lytte til input og suge til dig, og jeg er overbevist om, at det også vil komme dig til gode. For vi skal være enige om en ting. Medarbejdernes input er helt afgørende for at bedrive god ledelse på et universitet. Du kom som ganske ung PhD-studerende til Foulum, og her tabte du dit hjerte. Og nu citerer jeg helt ordret fra en af vores jobsamtaler. Her mødte jeg en dejlig, lyshåret pige fra Vestjylland, og hende er jeg stadigvæk gift med. Må ikke de mange år med den dejlige, lyshårede pige fra Vestjylland også har bidraget til din udvikling gennem årene? Vi er et internationalt universitet, og et internationalt udsyn har du også i meget høj grad. Vi har fået et rigtig godt førstehåndsindtryk af dig i universitetsledelsen. Du byder konstruktivt ind i samarbejdet, og jeg taler på alles vegne, når jeg siger, at vi glæder os rigtig meget til det videre forløb. Vi har fået en meget kvalificeret sparringspartner. Rigtig hjerteligt velkommen. Og den næste taler behøver vist ikke yderligere præsentationer efter det her. Jeg vil gerne give ordet til Arnold Bohn. Tak skal jeg. Og jeg skal hilse fra den dejlige, lyshårige pige. Hun kunne desværre ikke være her. Hun er i arbejdsmedfør i Stockholm. Men ellers vil hun gerne være her. Jeg er faktisk også stolt over at være universitetsdirektør ved Aarhus Universitet. Jeg synes, at forskerne og de tekniske administrative medarbejdere og de studerende på Aarhus Universitet, vi har gennem de seneste år skabt nogle rigtig gode resultater, selvom der har været en periode med mange forandringer. Det synes jeg er rigtig godt gået, og det er også et rigtig godt udgangspunkt for de kommende år for fremragende forskning og fremragende uddannelse i et internationalt miljø. Jeg er faktisk imponeret over det store engagement, der er på Aarhus Universitet. Men jeg har også sat mig som mål for at kunne lede som universitetsdirektør, så skal man kunne forstå universitetet. Og derfor er det godt, men er udstyret med én mund og med to ører, for netop i den første periode, så skal man lytte dobbelt så meget, at man skal tale. Og det har jeg så tænkt mig at gøre. Men vi skal også kigge på, og det er især også min rolle, at se på, hvordan vi skal udvikle Aarhus Universitet, så vi også er et stærkt universitet i de næste 5, 10, 20 år.
Og nogle af de emner, jeg tror, vi kommer til at kigge på, det er selvfølgelig altid økonomi, fordi bundlinjen skal engang passe. Og nu ved jeg godt, at der allerede arbejder rigtig meget med budgetterne i de sidste par år. Men med den finanslov, som regeringen har udmeldt, så står vi over for nye udfordringer i de kommende år. Noget andet, som jeg tror, det kommer til at fylde rigtig meget, det er digitalisering. Der er stort set IT i alt i dag, og der er rigtig mange digitale muligheder. Vi skal bare sikre, at vi prioriterer de digitale tiltag, det bidrager bedst til, at Aarhus Universitet kan opnå sine målsætninger inden for forskning og uddannelse, inden for talentudvikling og vidensdeling. Eller sagt på en anden måde, det skal være nemmere at udfolde sin talent på Aarhus Universitet, uanset om man er studerende, forsker eller administrativ medarbejder. Tredje emne, og jeg har fire emner, det er bygninger. Bygninger, de er rigtig vigtige for os. Det skaber rammer om god forskning, og det er de lokale, vi er, de infrastruktur, vi har til rådighed. Det er helt afgørende for fremragende forskning og uddannelse. Og det sidste, det er selvfølgelig vores administration. Administration i min verden skal være professionel, effektiv og brugerorienteret. Jeg er godt klar over, at man som administrativ medarbejder kan være et krydspres. Forskerne og studerende har store forventninger til administration, og en gang imellem, så kan man også være uleset i administrationen. Der er forventninger om mere og bedre service, og samtidig skal vi se, om vi kan opnå besparelse inden for administrationen. Min tilgang vil være, at jeg gerne vil række hånden ud. Det vil sige, både jeg som universitetsdirektør, men også de administrative ledere og de administrative medarbejdere, de skal kunne forstå forskernes, undervisernes og studerendes dagligdag, så vi gennem et samarbejde og en fælles prioritering kan opnå både en professionel administratorservice og gode resultater. God ledelse, det handler om, at du er i stand til at sætte dig ind i modtagerstedet. Man skal stille sig selv spørgsmålet, hvordan vil jeg selv gerne ledes? Det skal man hele tiden have i sit baghoved, når man som leder kommunikerer med sine medarbejdere. Og det vil jeg også lægge stor vægt på, at kommunikation, transparens og videndeling, det er helt afgørende for den dialog, vi skal have. Så kære alle, jeg glæder mig rigtig meget til de kommende mange år. Jeg vil gøre hver dag mit bedste for at bidrage til, at Aarhus Universitet fortsat kan udvikle sig til et af de bedste universiteter i Europa. Tusind tak.